Ja, det må jeg undskylde. Jeg skulle gå under bordet. Men derfor skal I ikke snydes for andet afsnit. En dampjul. Afsnittet hedder Pebernødder med glasur. Vi var nået langt ind i julen, og folk i det ganske land hyggede sig med flæskesteg og sylte og sigtesild og fiskefilet og medister og snaps og pebernødder og klejder og brunkager og øl. Ja. Men der var 2 dage ikke tid til den slags. Det var vores 2 helte, Dr. Pag og Dr. Skittles. De havde fulgt deres GPS-tracker og var efterhånden nået mange 100 kilometer nordpå, og de måtte kæmpe sig igennem barsk natur, uhumske omgivelser og uldne underbukser. Deres julekugler var næsten frosset til is, da de så en skikkelse i det fjerne. Skikkelsen åbenbarede sig foran dem med skæg og simple lasede klæder. Kom med mig, hvis I ønsker at leve, og da de hverken havde noget at spise eller at drikke, fulgte de efter ham. Efter noget tid kom de til en grotte. Foran grotten var der en stor sten, og med et enkelt vift med armen fik manden stenen til at trille til siden, og de gik alle ind. Der var en anelse fugtigt, men dog varmt i grotten. Og Dr. Skittles og Dr. Pag var lykkelige over, at de ikke skulle ende deres dage i den kolde sne. I den ene ende af grotten var der et vandløb, og med et vift med armen tryllede manden vandet om til den dejligste vin. Han fandt nogle blade og grene på jorden og et eren, og vupti blev det til de mest frøderen burger, vores 2 helte havde set. Efter at have fortæret dette måltid på rekordtid, røg de en grottefed med manden og fik voldlederen på igen. Og nu måtte den mystiske fremmede trylle endnu en gang. Og endnu en gang fik han tryllet de frøderne bøger frem. Imens forklarede han, at de som end var på rette kurs, men at de havde lang vej nu, og de måtte overnatte i hans grotte, så de kunne blive friske, inden de på ny skulle drage videre i deres søgen efter den forsvundne slede. Da de vågnede næste morgen, var de alene i grotten, og den mystiske mand var forsvundet. Væk var også deres GPS, samt deres tjal. Fucking hippie, tænkte de. Da de gik udenfor, holdt der et æsel parkeret, og de satte sig til rette for at begive sig videre på deres færd. På himlen over dem havde den klareste stjerne manifesteret sig, og de så dette som et tegn og styrede deres stolte ganger mod stjernen så hurtigt som æslet kunne trække. Ja, det var så dagens afsnit af en dampjul. Nu må I have det godt, indtil vi ses næste gang. Ja.